En anden mulighed i workflows, det er at kombinere det med vores godkendelse. Og det er en af de absolut mest brugte ting inde i workflows. Det er jo at sige, at når bilag kommer ind, så vi får noget hjælp til at få dem læst igennem. Og så hvis vi har nogle standardiserede regler for, hvornår skal tingene godkendes, så kan vi udnytte det herinde. Så lad os prøve at lave et eksempel. Jeg vil egentlig gerne sørge for, at når Christoffer sender noget ind til vores indbakke, så skal det godkendes af mig. Det er et tænkt eksempel. Men det kan vi altså gøre herinde. Så nu kan vi tage og skrive bilag fra Christoffer. Og så kan vi kigge lidt på, hvad vi egentlig har af muligheder herinde. Fordi vi har jo også afsender. Og her ved vi, at Christoffer er en af afsenderne herinde. Og det betyder så, at når Christoffer sender noget ind, jamen så kan vi lave nogle regler for det. Det gælder altså både hans mobiltelefon eller e-mail i det her tilfælde. Der skal I huske, at hvis det kun skal være hans mobiltelefon, så kan vi gå ind og vælge det som trigger-type, der hedder mobilapp. Vi kunne lave en regel mere, hvis nu der er nogle forskellige regler, alt efter om det er et stort eller et lille beløb. Det kunne man meget vel overveje. Og så kan vi lave en handling, og her jamen, der kan vi jo sige til godkendelse fra en af følgende godkender. Husk, hvis I har kompletpakken, så kan det også være parallel eller sekventiel godkendelse. I det her tilfælde, jamen, så er det en af følgende, og så er det så undertegnet, der skal godkende dem. Og så vil systemet jo også gerne vide, hvad skal der så ske, når det er godkendt. Og her, jamen, der kan vi jo så enten sende den i kassekæden med et godkendelsesstempel på, så alt er udfyldt, eller vi kan sende den retur i indbakken, hvor vi eksempelvis havde vores kategori godkendt af Kasper. Det kan vi gøre i det her tilfælde. Det mest brugte er selvfølgelig, at vi sender det i kladerne. Og havde vi nu lavet flere regler, så vi vidste lidt omkring, hvad er det for nogle bilag, at der er sendt ind, så kan vi faktisk allerede påbegynde konteringen også. Men det er en anden god gang. Her er det vigtigt, at vi får noget inspiration til, hvordan at vi kan lave godkendelsesflows. Vi prøver lige at sige igennem, og så kan vi se, at bilag fra Christoffer er kommet ind. Igen vil jeg lave lidt mere udførligt, så kan jeg gå ind og duplikere den, måske sætte nogle flere kriterier op, og på den måde lave nogle forskellige godkendelsesflows inden for det. Vi kan lige lave et andet eksempel. Det kunne nemlig være, at vi har et setup, hvor vi kigger på leverandøren, og så kan det jo godt være, at der er en, der er projektleder, som skal have et øje på alt, der kommer ind fra Stark. Jamen, så kan vi igen bruge workflows til at sige, at den finder leverandøren, ligesom vi er vant til, hvis vi bruger Smart Inbox, og så kan vi altså lave regler ud for det, og godkendelsesflows ud for leverandøren. Så jeg håber, det giver mening, at vi kan altså kombinere workflows og godkendelse, og de passer rigtig, rigtig godt sammen i mange tilfælde. Det er så utroligt forskelligt, hvad det er, der gør, at noget skal godkendes. Og husk, at hvis vi har den helt store pakke, så kan vi altså sætte sekventiel godkendelse på ved eksempelvis store bilag.